Så er det konkurrencetid. Kvartibolt, vi har nogle fede, fede præmier. Vi prøver at skaffe 1.000 medlemmer på 4 uger. Forholdsvis ambitiøst. Vi håber, vi kan komme i mål med det. Og til at hjælpe det lidt på vej, så Kasper, har du faktisk været på en tur rundt i Europa for at samle nogle fede præmier. Jeg har i hvert fald været i Østeranlæg. Du ved, Østeranlæg, det er også en form for Europa. Ja. Det er præmier, som vi jo udlodder til vores medlemmer. Så er du ikke medlem, så er det en god grund til at melde dig ind. Og lad os lige prøve at få den første her. Det kan vi godt. Det var faktisk, to be honest, så var det i Østeranlæg, at jeg fik den her Union Berlin-trøje af vores tidligere målmand, Jakob Busk, der nu står i Sønderjyske. Har været 8 år i Union Berlin, og det er en, nogen vil kalde det en match-worn, man kunne også kalde det en bench-worn trøje. Ja, han sad meget på bænken, Jakob Busk, ikke? Så match-worn og match-worn, det er i hvert fald bench-worn. Sindssygt god fyr, ham her. Ja. Og det er vist lidt en kultklub i Berlin. Jakob har også sat sin signatur på det. Så den ja, lidt mærkeligt, det er selvfølgelig et FCK-medie, der starter med at udlade en gul trøje. Men det gør vi altså. Men det er jo Union Berlin, og super, super cool. Altså, der var andre gule trøjer, der havde været lidt mere skældsættende end, ja, end den her. Ja. Ikke? Men vi har også sorte trøjer på programmet. Det har vi. Så det her, det er en af dem, vi udlader. Så har du jo været en tur i Østrig, hvor vores gamle ven William Bøving, han spiller i dag Sturm Graz. Hvad kan vi sige om den trøje her? For det første, synes jeg faktisk, den er rigtig fed. Er måske lidt håndboldtrøje over den, men den er sgu ret fed. Og William, endnu en af de her FCK-spillere, som jeg er mega irriteret over, at han ikke slog igennem, og at han ikke måske fik chancen længe nok. Jeg synes, ham her, han er X-faktor. Han slog aldrig rigtig igennem i FC København, og hvordan klarer han sig egentlig i Østrig i dag? Jamen han er jo der, hvor vi gerne vil være. Han har vundet The Double og spiller ude i Europa i de finere turneringer end FC København. Sindssygt god fyr også uden for banen. Altid høflig, ordentlig, sød, imødekommende. Og så er det jo anden gang, at vi har en Sturm Graz-trøje i vores lille biks her, som vi udlodder. Kan du huske første gang? Altså, jeg må gå ud fra, at det må være Rasmus Højlund, tror jeg, vi har udlået før til vores medlemmer. Ja, vi har haft en Sturm Graz trøje før med Rasmus, da han var forbi. Det er jo åbenbart en anden form for søsterklub eller noget den stil. Ja. Så jeg kan jo se på den trøje der, og især før, da du ville prøve at tage den her trøje på, det var ikke et godt match. Det var, han er ikke så stor, William Bøving. Jeg kan godt lide, at du forsøger at køre mig under bussen, fordi vi så dig i den her trøje. Ej, han er, altså, vi kan i hvert fald blive enige om at konkludere, at han er en meget lille fyr, ham her, da vi skulle prøve trøjen. Ja, det er den. Det er en mega fed trøje for en meget, meget sympatisk tidligere FC Københavner-spiller, som desværre aldrig helt slog igennem. Vi har en trøje mere med, som vi også udlover i vores konkurrence. Det er fra en nuværende FC Københavner. Den kunne vi begge to passe, faktisk. Den kunne vi godt passe begge den to, vi godt passe. Hvis vi prøver at vende den rundt, så kan du se her, at der står Bøjlesen bagpå. Det er matchworn. Det er med hans signatur hernede. Desværre jo ikke en spiller, som spiller lige i højblikket. Nej, en spiller, der har været en del igennem, og en spiller, der med det samme sagde til Kvartibolds lyttere og medlemmer osv., vil jeg rigtig gerne give en trøje, fordi vi havde jo denne her situation, hvor Bøjle bliver skadet igen i foråret, og hvor at alle lyttere og følgere af Kvartibold, eller i hvert fald rigtig mange, samlede ind, hvor vi blandt andet gav et ret stort, eller vi gav ikke, I gav et ret stort beløb til Rigshospitalet, til børneafdelingen, som Nikolaj har et helt særligt forhold til, da vi gerne glædede ham en lille smule. Jeg ved også, at han har været en tur i Tivoli, fordi at medlemmerne har skildledningen lidt sammen. Ja. Så han var med det samme frisk på at give en trøje til Kvartibolds. Og en fed trøje, synes jeg faktisk også. Ikke? Der står her Danmarksmester 2023. Og så tre stjerner. Og tre stjerner på, det kan vi egentlig også godt lide. Ja. Hvad synes du om den her FCK-trøje egentlig? Altså, det er en af de federe. Den her, den kan noget. Jeg kan jo rigtig godt lide, når trøjer er klassiske, og jeg synes, den her den er ret tæt på at være så klassisk, som den skal være. Så fed trøje. Ja, så skal du løbe rundt i en trøje, som Nikolaj Bøjelsen har haft på, når han har spillet for byens hold. Så er der kun én ting at gøre, det er at melde dig ind i Kvartibold. Der er masser af fordele ved det, men den her konkurrence kommer til at køre over de næste par uger. Og vi glæder os super meget til at trække lod blandt nogle meget heldige Kvartibold-medlemmer, som bliver ejere af en af de her tre trøjer.